Menneskets overordnede kønshormoner kaldes FSH og LH, og de bliver produceret, udskilt, af den kirtel, der sidder i hjernen her, kaldet hypofysen. Det står også lige her, kirtel, som producerer blandt andet de overordnede kønshormoner FSH og LH. De kønshormoner bliver så sendt med blodet ned til mandens og kvindens kønsorganer, hvor det er, at de så hjælper til at producere kønshormonerne. For en kvinde vil LH og FSH blive sendt fra hjernen her med blodet herned til æggestokkene, hvorefter de så vil blive hjælp med at danne østrogen og progesteron, som er de kvindelige kønshormoner. Når der så er opbygget en tilstrækkelig stor mængde her, vil det så rejse med blodet op her igen, hvor hjernen så kan fornemme, den stigende mængde af det kvindelige kønshormon i blodet, og vil så stoppe med at skille så meget af FSH og LH ud i blodet, for at regulere mængden, der bliver dannet, som så ganske nok virker, da der så bliver dannet mindre hernede. Derefter vil det så gå herop igen, hvor den så kan fornemme, at det er faldet, og så vil fortsætte med at producere den samme mængde som tidligere, og så den fortsætter det. Den proces kaldes for negativ feedback. Det er den mest almindelige regulering af hormonmængden. Der findes også positiv feedback, som så er det modsatte, hvor reguleringen i stedet for at få mængden af hormonen til at falde, i stedet vil få hormonen til at stige. Det sker for eksempel ved ægløsning, hernede omkring, hvor der produceres en stor mængde af østrogen, som så hjernen heroppe vil fornemme og så frigive en stor mængde LH, som så vil få et modnet æg hernede til at blive frigivet, og der vil starte ægløsning. Ægløsning sker under menstruation, eller mellem menstruation. Den periode af tid, der er imellem menstruationen, er som regel på 28 dage. Og det formål menstruation har, er som regel, eller det der sker imellem menstruationen, det er at livmoderen gør sig klar til at blive befrugtet, altså giver mulighed for en befrugtning. De 28 dage kan så deles op i 2 faser, kan man sige. I de første 24 dage fokuseres der på en mulig befrugtning, med at her bliver ægget lige så stille modnet af FSH, som så sætter det i gang, samtidig med at der bliver produceret en stor mængde af østrogen i æggestokken. Cellerne i slimmoderhinden vil også dele sig, og kan så udvikle sig til en moderkage senere hen, hvis der så er en rent faktisk befrugtning. Østrogen vil så også gøre slimen i livmoderhinden mindre sej, så sædceller får lettere adgang. Og så sker ægløsningen ligesom ved positiv feedback lige før, hvor hjernen vil registrere den større mængde østrogen, og ved positiv feedback udskille en større mængde af LH, der er spike her, som så vil resultere i, at ægget forlader folliklen. De sidste 14 dage gøres der klar til en eventuel graviditet. Ægget, der er blevet lagt ud her, bliver lavet om til et gult legeme, som producerer både folliklen. Folliklen bliver omdannet til det gule legeme, som så producerer både progesteron og østrogen, som man kan se hernede her, som så sørger for at vedligeholde slimhinden hernede. Slimen vil, der vil blive produceret slim, som vil kunne få et befrugtet æg til at sidde fast, og slimen i livmodermunden vil blive sej igen, for at beskytte et foster mod infektioner.
Det er i hvert fald, hvad progesteron gør. I de fleste tilfælde sker der jo så ikke en befrugtning. Hvorefter at det gule legeme så lige så stille vil dø hen, cellerne vil dø, og mængden af progesteron og østrogen her vil også falde lige så stille som det dør hen. Og livmoderslimhinden vil så heller ikke kunne vedligeholdes, da der ikke er mere hormon her. Så den vil blive udskilt eller afstødt. Og det er så, når den forlader livmoderens cellevæg, eller livmodervæggen hedder det, som resulterer i blødninger, da blodkar er vokset op i slimhinden, som så resulterer i, at det så resulterer i, at blodkarrene de brister. Hvis der så til gengæld er sket en befrugtning, vil det gule legeme så bare fortsætte med at danne kønshormon. Ligesom ved kvinder bliver testosteron, det mandlige kønshormon, dannet med negativt feedback. Ved mænd vil det blive dannet testiklerne, som så er det mandlige kønsorgan. I pubertet stiger mængden af kønshormon kraftigt for både piger og drenge, hvor de så begynder at udvikle de primære kønskarakterer, kønsorganerne, og de sekundære kønskarakterer, som er behåring og dybere stemmer og bryster. Men udover at kroppen ændrer sig, lader det også til, at deres mentale evner bliver påvirket af hormonerne. Der er i hvert fald tydelig forskel i nogle af drenge og pigers evner på flere områder. Der er i hvert fald den med, at drenges rumlige evner bliver bedre i puberteten, hvor før puberteten var drenge og piger lige gode. Og piger de er generelt bedre til sprog, mens drenge de er bedre til matematik. Det er godt nok ikke helt sikkert, hvor stor en rolle det rent faktisk spiller, de her hormoner, i forhold til rigtig mange andre faktorer, som miljø og social påvirkning. Men der lader til at være en meget god sammenhæng mellem dem.